Velkommen til sexbrevkassen. For unge. Det er skidt, det gør det ikke, og det er en god start. Stille. Første spørgsmål. Ja, jeg skal nok. Skynder nu din hundehoved. Slap nu af for fanden, Egon. Du kender sgu da Kjeld, ikke? Det er Janni fra Ølstykke, der skriver. Hvad er et blowjob? Blowjob, det er skidt, det gør. Vil du svare, Kjeld? Nej, jeg vil helst ikke tale om det. Yvonne bliver så vred, for kan jeg bare nævne det. Kom nu for fanden, Kjeld. Du ved sgu da godt, hvad det er, ikke? Meget har I budt mig. I årvis har jeg slidt og slæbt. Jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke mere. Sidste gang jeg bare nævnte det, der slog Yvonne mig i skridtet med Børges knaller. Benny, vil du forklare? Nej, for fanden, Egon. Ja, blowjob, det er sgu... du ved, det er når kvinden... det er sgu lidt svært, Egon, for fanden. Det er lidt ligesom, når man åbner en hof med munden. Du ved, bare uden at bruge tænderne, ikke, Egon? For fanden. Nej, jeg finder mig ikke i det. Forpulede strandrøver. Vinduesvaskere. Kamelbrydler. I ved jo ingenting. Jeg ved det. Jeg har været i fængsel. Blowjob. Et blowjob, det er når nogen beder en om at springe lågen af et pengeskab. Blowjob. Næste spørgsmål. Ja, kommer her, Egon. Kom nu for fanden. Ja, jeg skal nok. Ja, det er Lav fra Værløse, der spørger. Jeg er en dreng på 17 år, som gerne vil i seng med min pige. Ja, det er skidt, det gør du for. Men jeg er bange for at få et barn. PS, jeg tør ikke købe kondomer. Det tør jeg heller ikke, Egon. Men på den anden side set, så vil jeg heller ikke turde indåbne endnu en Centerliner Berg. Ingen kardonger, du er 0 preservativ. Hvad fanden gør han, Egon? Jeg har en plan. Han skal bruge en ostehøvl, 2 daggamle aviser, et foderbræt, 6 hof, en glaselefant, 9 gamle cykelpumper, en nissehue, 2 meter snørbånd og en bisk schæferhund. Jamen, er det ikke farligt, Egon? For fanden, Egon. Hvordan skal en ostehøvl, 2 daggamle aviser, et foderbræt, 6 hof og en glas elefant og 9 gamle cykelpumper og en nissehue og 2 meter snørbånd og så en bisk schæferhund kunne beskytte mod graviditet, for fanden? Kan det heller ikke. Jamen, hvad fanden skal han så bruge en ostehøvl, 2 daggamle aviser, et foderbræt, 6 hof, en glaselefant, 9 gamle cykelpumper, 2 meter snørbånd og en bisk schæferhund til? Aborten. Næste spørgsmål. Ja, det er Preben på 41 år, der spørger. Hvor helvede er klitoris? Hey, Egon, den er sgu svær, den der. Det siger Yvonne også altid. Hun siger, Kald, du finder den aldrig. Det er for at sige, det jeg skulle sige, Egon, det er fuldstændig som at finde en nål i en høstak. Hos Yvonne er det mere som at finde en ært i en afro. Udstyret. Talpunkt. Det er skidt, det gør. Er du god? Skidt, det gør. Godt. Hvor sidder klitoris? Der var den. Skidt, det gør. Ja, det er godt. Se med i næste uge, hvor vi stiller spørgsmålet, hvad er onani? Ja, det klarer jeg selv.